Her kommer en fremlæggelse om Gregor Mendels ærteplanter og det arbejde, som han lavede med dem. Gregor Mendel var munk og blev født ind i en tysk familie i Østrig, hvor han arbejdede på familiens gård som gartner og også med bihold. Han blev født i 1822. I 1843 flyttede han til Tjekkiet for at studere fysik på klosteret St. Thomas. Han levede altså samtidig med Darwin. Mendel studerede nedarvning af forskellige variationer hos en art. Han gik grundigt og systematisk til værks, og hans resultater ses stadigvæk som værende grundlaget for at forklare, hvordan arv foregår. Mendel vidste ikke noget om gener, kromosomer eller celledelinger, da han fremlagde sin teori om nedarvning. I modsætning til Darwin interesserede han sig for, hvordan en variation hos en bestemt art blev nedarvet. Med Mendels resultater fik verden en forklaring på, hvordan de variationer, som Darwin havde beskrevet, fandtes inden for enhver art, og hvordan de blev nedarvet til den næste generation. Men dog manglede der stadigvæk svar på, hvordan de arvelige variationer overhovedet kunne opstå. Gregor Mendel valgte at bruge ærteplanten, da den kan vokse i store mængder, og det er nemt at manipulere med dens afkom. Ved hjælp af de store mængder kunne han altså samle store mængder data. Planten består både af han- og hunkøn, hvilket betyder, at den enten kan bestøve sig selv, eller kan bestøves med en anden ærteplante. På den måde kunne Gregor Mendel bestøve blomster, hvor den ene genetisk var helt hvid, og den anden var genetisk helt lilla, hvorefter han kunne studere deres afkomstfarve. Det kommer vi ind på senere. Her på det her billede ses en gennemskåret ærteplante, hvor dens formeringsorganer er blotlagt. I midten ser vi ærteblomsten, hvor frugtknuden sidder, og frøanlæggene, som udgør de hunlige kønsceller, sidder som ærter i en lang række langs frugtknudens væg. På frugtknuden sidder støvfanget, som fanger og leder de hanlige kønsceller ind i frøanlæggene. Pollenkornene, som bærer de hanlige kønsceller, dannes i støvknapperne, der sidder for enden af støvbladene. Kigger man godt efter, ses det på billedet, at der nede ved frøanlæggene ligger et pollen. Der er altså faldet pollen ned fra støvknapperne på støvfanget. Dette pollen kan komme fra ærten selv, selvbestøvning, eller fra insekter, der bærer pollen fra den ene blomst over til den anden. Udover farverne studerede han også resten af planten i dens forskellige faser. Mendel undersøgte altså ærtefacon, bælgfarven, bælgfacon, stængellængden og blomsterstillingen. Det gjorde han for at sikre, at hans forklaringer var almengyldige. Mendel dyrkede rene linjer af både violette og hvide ærteplanter til sine eksperimenter, hvilket vil sige, at når planterne selvbestøvede, fik afkommene altid den samme farve som den første plante. Egenskaberne var altså konstante. Violette blomster får afkom med violette blomster, og hvide blomster fik afkom med hvide blomster. Mendel fandt ud af, at hvis man bestøvede en violet ærteplante med en hvid ærteplante, altså krydsede dem, fik han altid afkom med violette blomster. Han fandt altså ud af, at genet, der koder for den violette blomsterfarve, er det, man kalder dominant. Det vil sige, at så længe man har det gen, er det altid det, der vil komme til udtryk. På samme måde kan man sige, at den hvide blomsterfarve er recessiv, altså afvigende. Det betyder, at det gen kun vil komme til udtryk, hvis man har de to alleler, der koder for denne farve, da det altså ikke vil blive overskygget af et dominerende allel. Den hvide farve vil altså kun kunne komme til udtryk, hvis allelerne er homozygote, altså de samme. Mendel fandt også ud af, at hvis disse planter selvbestøvede, fik planterne afkom, der havde både violette og hvide blomster. Det her er altså den tredje generation. Det skyldes planternes genotype, altså de alleler, der gør sig gældende. Da Mendel har krydset den første generations forældre af rene planter, har den næste generation, altså genotypen store W og lille w, hvor store W koder for violette blomster, og lille w koder for hvide blomster. Det kan I også se på billedet her. Som sagt tidligere bliver blomsterne violette, da dette gen er dominant.
I den næste generation selvbestøver disse violette blomster med genotypen store W og lille w, og afkommende får forskellige genotyper. Store W, store W, store W, lille w, store W, lille w og lille w, lille w. Mendel fandt altså ud af, at den her generation havde forskellige farver, og altså også forskellige fenotype, og det betyder, hvordan genet kommer til udtryk. I den fordeling fandt han ud af, at 3 gange så mange afkom var violette som hvide. Det stemmer også overens med, hvad vi tidligere fandt ud af med hensyn til de dominante og recessive gener. Da allelen store W var dominant, skal genotypen bare have en af de her alleler, før det kommer til udtryk. Hos vores seneste generations genotype er der 3 planter, der mindst har et store W-allel, hvilket betyder, at vi får 3 violette ærteplanter. Det er altså dem, der hedder store W, store W, store W, lille w og store W, lille w. Den sidste plante har genotypen lille w, hvilket betyder, at den kun har hvide recessive gener, og blomstertypens fenotyp derfor bliver hvid, fordi det recessive gen ikke skal afvige fra en anden genotype. Så kan I se på billedet her. Ud fra det så fremsagde Mendel en lov om kønsopdelingen. Den virker ikke kun for ærteplanter, men for alle levende organismer med kønnet formering. Han beskrev, at ved formering så deler allelerne sig, hvor kun den ene allel for hver køn skifter allel med den anden, mens den anden allel forbliver. Det kan I se på det første billede her over den første lov. Det her er kaldet Mendels første lov. Mendels anden lov var om gennedarvning, og det var hele den teori, jeg før gennemgik om nedarvning, genotyper og fenotyper. I kan se billedet her. Mendel offentliggjorde sit arbejde i 1866, men da han var munk, var der desværre ikke nogen, der interesserede sig for hans arbejde. Og selvom hans resultater faktisk stemte godt overens med en, der hedder Weissmans undersøgelser. Havde der været interesse for Mendels studier, ville Darwin have fået løst sin gåde omkring, hvordan arv foregår. Og Darwin han fik aldrig svaret, inden han døde. Men Mendels resultater de blev genopdaget i 1900-tallet, hvilket desværre var 16 år efter han døde.